Summer is coming. Og det gør eksamenerne jo så også. Og sidste år der prøvede jeg noget nyt, nemlig at lave spørgetimer til kemi B og C niveau som live sessioner her på YouTube. Og det synes jeg faktisk, at beskedenheden gik så godt, at det vil jeg gerne gentage. Så i år der vil der også være live spørgetimer i kemi til C niveau, B niveau og i år også til A niveau. Man kan se datoerne hernede. Det bliver sådan, at det bliver den 21. maj, hvor der vil være til A-niveau, den 22. maj vil der være til B-niveau, og den 25. maj, der tager vi C-niveau-spørgsmålene. Og det vil alle tre aftener være kl. 8, ligesom kører staten. Men spørgetimer, de er jo lidt kedelige, hvis ikke der er nogle spørgsmål. Så det er her, at I kommer i spil. Så jeg vil gerne have jeres spørgsmål, sådan så jeg har noget at lave i de her sessioner. Sidste år der blev spørgsmålene bare skrevet i sådan live-chatten, og det fungerede sådan semi-ok, men det var faktisk ret svært at sådan holde styr på for mig. Så i år der upgrader vi lidt på den front, nemlig ved at inde på gymnasiekemi.com, hvis man går derind, så kan man klikke på tre sessioner, en til hver niveau, og så kan man komme ind på en Padlet, hvor man kan skrive sit spørgsmål der. Det smarte ved Padletten er, når man så har skrevet sit spørgsmål, så kan man også like sit spørgsmål, og man kan like andre folks spørgsmål. Og de spørgsmål, der så får flest likes, de kommer så ligesom højst op. Og det er meget nemmere for mig at holde styr på den måde. Den spørgefunktion, den vil være åben allerede nu, så man kan gå ind og skrive sine spørgsmål med det samme, men den vil også køre live, mens at udsendelsen ligesom kører. Så man behøver ikke allerede have sine spørgsmål klar på forhånd, men har i sagtens stadigvæk stille dem undervejs. Så. Det håber jeg sådan set, at er noget, som mange af jer vil være med til. Jeg synes i hvert fald, det var super sjovt sidste år, så jeg håber at se nogle af jer inden den 21., 22. eller 25. maj. Og held og lykke med eksamenerne.